Hej, jeg hedder Marianne Stendel, og jeg opstiller til Regionsrådet fra Socialdemokraterne, og jeg har siddet i Regionsrådet i 4 år. Vi har selvfølgelig først og fremmest beskæftiget os med hospitalsvæsenet, fordi det er jo det, der er en helt stor opgave i Regionsrådet. Men derudover har jeg brugt rigtig mange kræfter på at arbejde med uddannelsessystemet. For det er sådan, at hver 5. ung i Region Hovedstaden har ikke en uddannelse, og det synes jeg faktisk er katastrofalt. Det er katastrofalt både for den unge og for samfundet. Samfundet kan jo slet ikke undvære de unges initiativ og kræfter og arbejdsindsats. Så derfor har vi arbejdet meget med at prøve på at etablere nogle nye korte uddannelser, og så er vores håb, at de her uddannelser er så attraktive for de unge, der på nuværende tidspunkt ikke vil uddanne sig, at vi kan få dem i gang, og så forhåbentlig at den vej få dem endnu videre i uddannelsessystemet, sådan så de kan arbejde, og selvfølgelig meget gerne i vores sundhedssystem, hvor vi virkelig står og mangler hænder. Og så vil jeg sige lige præcis vedrørende Hillerød-problematikken og Hillerød Hospital, at vi også fra regionens side håber rigtig meget på, at der kommer et flot, moderne hospital her i Hillerød. Det vi selvfølgelig er meget spændt på, det er, hvor mange penge regeringen vil spæde i det. Men det får vi jo videre med et års tid, så det glæder vi os meget til. Tak for nu.